den der flyde. Jeg ramte ham en del, Jækker. Ja, jeg ser ham. Og Jækker, han er lige her. Han har allerede taget min glemmer. Fik ham. Nice. Og du fik den der i luften. Jeg aktiver mig det hele. Ja. Bandit hammer nede under, jeg har ramt ham lidt. Ja, kan jeg kaste kanaler? Ja. Det kan være smoke, det er ikke smoke. Åh, jeg måske så. Det er ikke en masse power der. Jeg fik ham. Okay. Det sidste er pæk. Det gør jeg. Hvad med sjældent, jeg spiller IQ, mand? Den der gør den sgu meget god. Jeg plejer aldrig at bruge den. Jeg tror ikke, jeg brugte den til 4 på væggen eller et eller andet mere. Jeg har diffuseren herovre. Modtaget. Du sparer her min røv. Der kommer en på min vinkel i hvert fald. Jeg kan høre en ovenpå. Jeg har dig. Altså, så lad os finde mig. Nej, men han er ovenpå. Ace! Sådan, mand! Det der! Det er det bedste ace, jeg nogensinde har lavet, mand. Fuck, hvor godt. Got him, boys. Got him. Fuck, ja. Yeah. Ja tak, ja fucking tak, man. Jeg ser fodspor. Han er i Coast Guard. Skal jeg drone? Vi har ham. Skal jeg altså have ham, boys. Bam. Det var fint, det der. Jeg scanner lige. Det er der. Rook. Jeg har lige set. Jeg har en på trappen lige her. Echo. Det er, jeg tror, den sidste er Echo. Ej, så ramte han sig selv med den der. Smoke kommer ned trappen. Ej, han er gået op igen. Nej!
Hvordan misser jeg hans hoved? Fæk ham. Oh my god. Ego, han er skudt ned på halvt liv. Ja, vi har skudt ham. Nej, han render rundt som en and. En and? Smuk, ja. Hvad så? Jeg kigger lige ind på... Connector. Jonas. En her. Der var en mere. Er der en mere connector? Er en mere? Jeg kommer ind nu. Han er inde i rummet. Okay, push ham. Push ham. Alle sammen på hver side. Ej, jeg har... Lars, han er tæt på. Ja, sådan. GG. God rundt, Lars. Åh, det er rart med kommunikation, hva? Fuck. Ja, det fungerer meget bedre, det her. Ja, det gør Lars. Han hænger lige her. Lige her. Og kan jeg få min spire, eller hvad? Nej, jeg fik den. Fik to. Du skulle da helt bare. Larsen. Godt spørg. Det er fint, det der, Larsen. Der er en, der er op på taget af vores bygning. Se ham helt igennem, ja. Nu. Lol, igen nu. Oh my god. Ej, jeg fik lige skudt ham bagefter. Jeg løb udenfor. Jeg tror, det var ham, du skød. Det var derfor... Der er en under skylight. Han lige skudt kamera. Jeg prøver at pistol ud af ham. Offen er med. Gik han i åben? Nej, han er der stadigvæk, det er Jack, ikke? Hvorhenne? Han er jo ja, der er han til at åbne. Må jeg åbne køkken? Ja, vi har ham, hvis han kommer tilbage. Bare sæt den op, da. Hør, Carsten. Jeg ved ikke, hvor den sidste er. Jeg ved ikke, hvor den anden er. Måske også derude. Hun er i lobby, lobby. Hun kommer ved lobby. Venstre vindue. NEJ! Sådan. NEJ! Der er et kamera i kassen. Der var vist også en ind. Armen der er... Carsten, så banen kan skyde, ikke? Så må godt lige sige, han løber ud. Han løb ikke ud. Ja, han ligger der. Hvor er Poulsen? Jeg ved det ikke. Jeg holder ikke om på mere. Jeg har kameraet, hvis han skulle til trapper. Fucking kamera ikke der. Objektet, hvad ved jeg. Hvor er det sygt, man headshot ham der. Du er drone. Hun højre, højre. Frem. Højre, ja, højre. Hun det er drone. Nej. Ej, jeg fik så meget lyst til det, om det vil koste mig en lyd. Hvad er det, Erik? Jeg tænkte, han forventer det sikkert, ikke? Men bandet, han løb ikke udenfor. Han svævede. Au. Hvad snakker du om? Det er bare pis. Bare pis.